I Ecoin har vi også en jungserie, som er lavet til fra sådan omkring teenagealderen og så til op i 20'erne, alt efter hvad hudtype man har. Serien består af 8 produkter, og det er en rense mus, det er en ansigtscreme, en mist, en ansigtsmaske, en rensemaske, en ansigtsserum, en spotstick og en dybderensende scrub. Serien den er vegansk, den er dermatologisk testet, den er allergicertificeret ved det, der hedder AC, også kaldet Allergy Certified. Den er uden parfume. Og så har vi valgt i Ecoin at have sådan et tegn her, som vi også bruger i vores hashtag. Det er en serie, som der er, hvor det er kigget rigtig meget på vores naturlighed og økologiprocentsats, og både de to ting, men også pH-værdien kan man se på hver eneste af produkterne.